tre officerer og en vagt af hernede. Men... Hvad spiller I? Hvorfor fjerner du mine effekter, eller hvad? Jeg slår bare ihjel. Har du ikke mega meget slowness? Jeg vil ikke heller gå nu. Jeg vil godt... Jeg gør ingenting, okay? Jeg gør ingenting. Jeg har ikke gjort noget som helst. Så, kom så. Kan du slå mig? De står klar med pindene. Er du svag? Hvorfor? Nå, okay, Raka. Du slår tilfældigt på folk, og så slår de igen, og så bliver de slået. Alex, fjern lige det der fra mig. Nu synes jeg lige, du går over stregen. Ellers kan jeg aldrig bygge bare herinde igen. Det kan du da sagtens. Hvorfor kan du ikke bygge? Hvorfor bliver jeg slået ihjel af vagterne? Du kan bare ikke dræbe mig. Kan du ikke smadre blocks? Birk. Du burde Jeg godt blev kunne lige smadre slået blocks, ihjel. Ja. Jeg stod bare lige så stille. Ja, skal man slås ihjel. Kom nu, Raka. Hvornår kommer Dirtlag, fordi at Kamo godt kom væk? Hvad? Vagterne står så set og camper dig. Du bliver slået ihjel, hvis du går ud. Hvis er du prøver. Eller? Hvad? Minus attack Hvad? damage. Ja, User joined det your ved jeg godt. channel. Nej, jeg var inde i. Jeg vil lige have igen, om jeg kan få lov til at løbe ud. Det vil være dejligt. Raka, kan du ikke lige gå i, hvad det hedder, i survival mode? Jeg skal lige prøve noget på dig. Min dildo. Wow. Kan du ikke lige gå i survival, Raka? Hvis du tager min dildo, så sparer dig. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Hvis jeg dræber dig, så kan du bruge flashback. Hvilken server er I inde på? Og jeg skal nok lade være med at gå Jeg er igennem lige det. løbet forbi dig på min smurf. Jeg hjælper Inteller med at få kills. Hej Grimes. Birk. Ja, Okay, er du i så gør det nu. survival? Raka? Er du i survival, What Raka? the Vild. Raka? Birk. Raka? Det der, det fik... Jeg har... Ja, jeg er Alex. Okay. William Elkær. Okay. Det er det der... Ja. Det gider jeg ikke.